tak for det alle sammen. Mange, mange tak. Ja, det lyder skønt. Og det ser gerne godt ud. Vi har en særlig sang, vi godt vil spille for jer. Som er en sang til vores ex-sangerinde. Som var med i Danse med Drenge, før Rie kom. Hun hed Filippa Pulgin, og hun sidder nu oppe i himlen og holder øje med os. Passer på os. Er der nogen i himlen? Og tænk, hvor ofte du blev ydmyget.